vi har logget os ind, og der er tre ting, der kan lave, Jesper. Du kan spille spil, du kan samle i køtter, eller du kan analysere dine sag i detaljer. Jeg synes, vi skal prøve at starte med at spille nogle spil. Ja, det er sjovt. Og jeg foreslår, at du slår 9 slag til hul 4. Og du kan se, at hul 4 ligger derude, og jeg kan fortælle dig, at der er 126 meter derude. Så værsgo. Tak. Det er sgu det bedste, du har slået i dag, ikke? Så skal det være. Men du kan se, at når du tager et kig på den, kan du se, at du kommer ned her. Og det er et superslag. Den er 129 meter lang. Den er 0,6 meter til venstre, 3,5 meter fra pinden. Og det er en par, og det står også op i skorpen. Du kan se her, at hvis du er rigtig tæt på pinden, så får du en eagle. Og hvis du er lidt længere fra, får du en birdie, par, bogey og double bogey. Så du bliver scoret ligesom ude på banen, kan du sige. Jo tættere, jo bedre score. Prøv at slå en til. Så den er altså lidt for lang. Ja, den er 3 meter lang. Det er nødt til tossen her. Det er blevet lidt tungt. Kære i 120, løber en meter ud til 121, 3,4 til venstre, 5 meter fra pinden, og du redder dig lige en par igen. Så to huller i par. Det er meget godt. Ja, det er meget godt. Ja. Så tager vi den anden side. Det er lige smule langt, kan jeg se her. 132. Tak skal du have. 8 meter til højre, 10 meter fra pinden. Bogey. Ja, altså, der trepper man fra det. Der trepper man fra det. Fra 10 meter. Ja, det er ikke på grin, det er det, jeg sagde. Jesper, nu skal du se her. Det, jeg synes, vi skal prøve nu, det er, lad os prøve at kigge i den, der hedder Shot Analysis, hvor vi kan analysere det enkelte slag i detalje. Du skal sigte på hul 5, og så får du kan få op til 11 forskellige værdier på de slag. Så det er hvilke ting, du gerne vil kigge på her. Jeg foreslår, at vi kigger på din horisontale udgangsvinkel, din spinderakse. Lad os se, hvor langt du slår den, lad os se, hvor skæft du slår den, og hvilken boldhastighed du har. Sådan der. Værsgo, prøv at slå et slag, så kigger vi lidt på din database. Hvor er det venstre drejet? Ja, det er jo ikke så meget. Ja. Sprogkarakter her, du kan se kære 120 meter, 5 meter til venstre, som du siger. Spinrate 7000. Bolden starter venstre om målet, 3,2 grader venstre om målet.